YouTuber, det er HD på korn. Og i dag har jeg... ja, i dag har jeg... I dag har jeg grimme hund og soppe og... Hey, det er mormor. Nej. Okay, mormor, hvis du hellere vil det, eller Royal Camper. Wait a second. Og vi prøver noget, hvad der hedder, Heroes of the Storm, noget... eller Hide and Seek, som vi prøver os frem, og så vi kan få det til at virke. Open. Og der har vi så vores grimme hund og vores, hvad det er, og lige stående ting, som der er Hunter, efter alle de der andre irriterende ting og sager. Taber. Ja, taber kan vi godt kalde dem. Jeg sagde aber, men okay. Nej, det er sgu lige meget. Altså, det er nærmest det samme. Har du glemt det? Nu er bare ikke ben eller død. Det er rigtigt, jeg kan bruge oracles. Nice. Jeg skal level 7, for det bliver rigtig sjovt. Med flække i krig. Det kan være virkelig svært at lade være med flække i krig, når det er, de løber lige forbi nogen. Fuck dig, Mads. Det var ikke okay. Har du ikke brugt dit oracle, har jeg ikke opdaget dig. True. Hov. Body blocking. Hvad spiller vi? 3 liv? Ja. Det var ikke færdigt der. Som det ser ud lige nu, så 3 liv. Det var det der. Det synes jeg ikke, det var. Det hedder first blood. Så man må ikke bruge oracles. Jo, du må godt, men du får ikke nogen fordel ved det. Wow, hey, stop. Nej, lige meget. Det er bare fordi, at for noget af kan Uxomo være usynlig for evigt eller noget? The mines will open shortly, heroes. Der er mines open. Eller hvad, det ved jeg ikke. It will awaken. Jeg ved det ikke. Det ved jeg heller ikke. Det er bare fordi, når det er så den her mount up, så bliver hun usynlig. Spørgsmålet er bare, hvor lang tid. Bare fordi det er for evigt, så det er broken. Det er det nok ikke, men det var i tilfælde af. Der står godt nok until next basic attack. Så er det også til næste basic attack. Sådan nogle spil her, de er bogstavelige. Sådan lidt. Han lavede den klappen. Skal du ikke være fucking spist igen, mand? Ja, det var ikke mig, det der. Det der, det er altså Hvad var det så? det er en anden person. Nej, det er en anden spiller. Det er en anden spiller, den Det anden skal her. være Hvor er det mig. klap, mand? Benjamin, du må godt... Ja, lige præcis. Godt lavet. Hold nu kæft, hvor I klamme. Ja. Så skal du jo bare gøre det samme. Jeg er glad for, det ikke er mig, Jeg gør det samme, jeg dør. Jeg er glad for, det ikke er mig, der spiller Carrigan. Dem her vil stun mig! Nede i minerne. Og så Fuck nu af! nede i minerne til Tase. Alis totalis. I princippet vil minerne... Ej! I princippet vil minerne sådan set hele tiden være åben, mest fordi der vil altid være den store tilbage. Ja, men selv hvis man clear det hele, lukker de ikke. Man kan stadig gå derned. Nå ja, det har jeg lige glemt. Det er bare... Hvem er det næste offer? Den første I ser, vel? Ja, exakt. Jeg synes, det er mere sjovt forhold til, hvad det her, det game, som vi havde før. Det var, lige snart I finder en, så render I begge to efter forhold til før. Der var sådan, hvis der er en, der bliver fundet, så det var sådan... Interessant. Jeg tror, Igen. Hvorfor? Ja. Jeg kan ikke stoppe min Q. Wow. Det er lige straight. Og I bliver lige straight for hårdt. Wow. Okay, Kasper. Tror du, man kan? hvor er du er han, der er du der. Det ved Jeg fandt hammer. det ved jeg ikke, Soppe. Det kunne man ikke. Den var ikke lang tid nok. Kan man ikke blive ved med at gå ind og ud af minen egentlig? Men vi er enige om, at det er... Fuck, svin. Det er det. Jo, det kan man godt, men det er jo altså... På et eller andet tidspunkt, så dør du. Ja, men...
Tror jeg, umiddelbart. Altså, det går an hvis på, de om stiller man sig på hver timer sin det. side, Tilbage. hvis de stiller sig på hver sin side af minen, så er det lige meget, hvor du står henne, jo. Så er det PS eller Cobra. Fuck, nu har vi fået... Ja, vi neutraliserer. Jamen, de kan bare gå og neutralisere den. Ja. Spørgsmålet om, hvor lang tid så er den hammer usynlig i, når man har taget det tal. Men hun er basicer, men vi finder hende ved at gå ind i hende. På et eller andet tidspunkt går vi ind i hende. Ja, det er jo bare Hun sådan er lidt... jo simpelthen, det er jo egentlig Nå, de større. altså, nå, jamen, det var bare, det var den grund til, at vi bandede Nova og Jeg vil altså heller ikke sige, at man skal kunne gøre sig usynlig. Ja. det er ikke legit. Men, Der var vi som mål, så vi skal også spille Zero Tool og Nova. altså lige nu... Og Nova har svært ved at slippe væk, end så den hammer har. Ja, men lige nu, der spiller vi jo bare for at teste. Ja, Det ja. er bare sådan lidt... Smæk, sagde det. Husk jeres HP, Mads. Ja, jamen, du ved ikke godt, at jeg havde omkring 40. Ja, det var bare... Det er det bare, så tror jeg, det her, Jeg ved ikke, hvor fordi... Benjamin er. Nej, du gør ikke. Jeg ved ikke, hvor Benjamin er. Nej, det er godt. Og det er godt, Mads. Fordi det er Benjamin. Hvis der er en person, der tænker ens hver eneste gang, så er det Benjamin. Nej, hvis ikke den virker første gang, så virker den vel anden gang. Ja, Altså, virker det, så virker det. ja, altså det er værd at prøve. Godt spillet, Uxomo. Det kan vi godt lide, det der. Det ser fandme godt ud. Nå, nu sker der noget heroppe i top. Ja, jeg synes det selv, det er vi ud det der. Held og lykke med at fange ham der. Der er spørgsmål. Hvad? Fik han, Mads? Lige meget. Og Mads, han er på tjek. Ja. Der er klokken 10 der omkring, hvis jeg ikke er vågnet der. Fuck, nej, Benjamin. Ikke noget. Den her gang er jeg ikke på. Nej. Han spørger mig, om jeg bruger stedet på en eller anden måde. Det synes jeg ikke. Altså, hvis Eller, altså, hvis det bare er sådan hurtigt ind og ud, sådan 3 sekunder eller sådan noget, så jo. Hvor er det klamt. Men du må ikke forblive i usynlighed. Han døde ikke. Han døde ikke! Og det der var sådan, døde han ikke? Blæ. Blæ. Jeg synes, han burde være død. Ja, sådan der tidligere, der burde han i hvert fald. Altså, hvis Mads han lægger mærke til ting, så kan han se, hvor det er, vi står inde. Bare lidt. Ja. Nej, det var nu, altså, jeg har stået hernede i 5 minutter nu, så det er sådan lidt... Ja, der afslører du det ligesom. Det har du så ikke, Soppe. Du har stået der. Nej, men det lød godt. Okay? Ja, okay, det kan vi godt. Det lød godt. Altså... Hold nu! Gå væk med ham! Nope! Not today! Son of a bitch! Tror du, jeg gør det her uden min homie? Hvor håber du ikke er en duder? Det er en virkelig sjov test at kigge på. Okay, så fortsætter den ned i minen. Den mountede ikke, what? Godt lige, de går 100% efter mig. Vi tager de kæmpe, vi kan få. 100%! Hvor er det nubbet? Soppe, det er det sådan set det, de skal gøre. Når de fanger en, så skal de bare blive ved med at gå efter. Overhovedet ikke. Jo. Prøv at det er ikke fangelej, det er gemmelej. Altså, Ikke fangelej. Jeg kan slet ikke forstå, hvorfor man vil dræbe en squishy person i stedet for en tank. Kender I slet ikke det spil her, mand? Nu må I lige. Hvem er det egentlig, der er mest liv spillet? Diablo. Diablo. Ja. Nej, okay, der er en, der kan få mere, men... Hvem? Hvis Ja, der skal du farm. Er det ikke lidt klamt så at gå en Diablo på en måde? Men han får kun meget liv, hvis han er nærheden af noget, der dør. Nå. Så er modstanderens. så i princippet kan han så sådan gå stående i botlane eller toplane. Men jeg tror, at ham du har taget, han er ikke helt så god igen. Mest fordi han har lidt svært ved at skyde og lægge på samme tid. Han har den ability der, som han bruger nu, jo, ikke? Altså, Ja, men den bruger han jo mana på. Og så bare Ja, sådan, 75. så bare sådan, han har ikke... Jeg har bestemt talent, så har jeg ikke nogen problemer. Men til gengæld så skader jeg også rigtig meget, hvis jeg får lov at stå og skyde på dem. Sandt nok mest fordi... Jeg satser på, at min marker kan klare resten. Ja.
Det handler også om at vide, Den eneste, der ikke er død nu, det er Uxuma. vi smadrer sig den hammer, når vi finder hende. Hvor er han overhovedet? Jeg ved ikke engang selv. Hvem er det, jeg leder efter? Nå. Ja, I'm jeg not troede, gonna... jeg Altså, troede faktisk godt, at du vidste, at man ikke kunne det. Vi har mest XP. Og Det er lige der, Truls. Spørgsmålet er bare, Mads, hvad var i går, næste gang jeg blev usynlig? Det bliver du ikke, du dør inde. Det her er min marker. Der er noget god fra dig. Den laver han bare. Ej, den lavede han ikke, den der. Jo, fordi han stod usynlig de sidste 5 minutter, mand. Ej, det passer ikke helt. Nå, GG. Så tæt på at være level 10. Så tæt på. Men Jeg synes stadig ikke... HP, Mads. ja, Jeg skal også have lov at... Ja. Nej. Godt måske ikke. Så Men nu er det fordi, han angreb, da du går Ja, ned. det er også det, jeg skulle til at sige. Han skød mig. Han skadede faktisk rigtig meget med det skud. Fordi jeg havde liv nok til at blive. Og jeg havde faktisk lidt over 7%, da jeg teleporterede tilbage. Men jeg er ret sikker på, at der er sjovere baner end den her spil i. Fordi... Men jeg tænker bare, Noah, hvis der hun bruger det der, hvor hun får en klon, det må hun jo egentlig ikke bruge, for den skade. Hun må jo ikke engang være her, fordi hun er usynlig. Ja, okay. det er bare usynlige champs, det er bare no-go. Jeg har ikke noget mod at have Nova som en chaser. Det har jeg ikke noget mod. Er det ikke også lidt OP, for du ved ikke, hvornår du skal løbe? Eller det gør du, hvis du ikke er max. Hvis du spiller meget mod hende, så er du døgnet. Men jeg vil sige, Zeratul også for den sags skyld. Han må også gå ind, og så tager det der ene ult der. Altså, så kan man jo... Ja, spørgsmålet er, om man så kommer så langt, hedder det så mere. Hvor er du henne, Benjamin? Det er rigtig nok. Jeg gemmer mig. Han er i sine bukser. Så meget kan jeg sige. Men jeg tror stadigvæk, at der må være sjovere baner end den her. Husk, når du ikke må være ærlig, præcis. What? Oh fuck? Wow. Wow. Det har jeg ikke tænkt på. Det har jeg ikke tænkt på. Ej, det ved du ikke. Der er ult på banen jo. Ej. Mads, det ved du ikke, det der. Det var ikke mig, der hoppede. Det er Jeg du har ikke. ult. Det er noget helt andet. Og hvad har folk egentlig taget? Altså, jeg vil sige, men altså, jeg tror faktisk, at 20 minutter det er for kort tid til jer to, fordi I er useless. Måske ikke helt. 1-9. Pas nu på, at man ikke har været usynlig i for lang tid, Uxuma. Ja. Nå, jeg er en double knockback. Double knockback. OP. Wow. Double the knockback, double the fun. Ja. Okay, hvad skal der hernede i bunden? Spændende. Jeg sagsøger dig, Benjamin, for at tage min idé. Jeg vil godt vide, hvor Benjamin er henne. Synes jeg ikke er okay. Må jeg godt sige det? Ej. Men Mads, han er på en eller anden killing spree, når det er, jeg er med i spillet. Overhovedet ikke okay, så skal må vi gå tilbage. Hvad er jeg skadet af? Jeg skal bruge Janna. Hvor er Janna? Please, Janna. Jeg er OP. Hvor fucking broken. Jeg ved ikke, hvilken chase jeg skal følge efter. Der er 2 chase i gang. Den ene er efter en Diablo, og den anden efter en... Ja, der er ingen af dem, der får nogen kills, fordi begge to får tanket til at blive dræbt. Sandt nej. Og Lista, hun har godt nok lige sat en ultralisk på. Så faktisk gerne se ham slippe væk fra en ultralisk, men så vil den dør vel også på den tidspunkt. Så nu er helvede løs. The distraction. Okay, det kommer der. Han lægger mine overalt, det er faktisk træls. De slower jo. Ja. Hvor mange miner kan han egentlig have hernede egentlig? Det ved jeg faktisk ikke, ikke Han kan blive ved med at ligge, fordi den første han lægger ned når væk. Så han kan have 3 gange så mange miner ned, måske 2. 2 eller 3 gange 3, ikke? 6 eller 9 miner gange, tror jeg. Diablo. Men slå Diablo ihjel. Jeg går ned og slår Diablo ihjel.
var det ellers tæt på. Så er Diablo ude. Du er bare et dumt svin, Mads. Så er Diablo i hvert fald ude. Hvem er det dumme svin? Mig eller ham? Wow, Sergeant Hammer er god i det her. Ja, GG alligevel. men det var en, der i virkeligheden skulle være bandet ting. Nej, det ved jeg ikke. Nej, med det stealth der. Jeg ved det faktisk ikke. Oh, damn, the damage. Eller, Hvad, Damien? jeg disconnected, så min champ gik bare for kills. Eller hvad fanden den nu lavede, jeg ved ikke hvad den lavede. Farmet. Okay. Jeg ved ikke helt om Sergeant. Jeg synes hun er legit nok. Det er bare det der med, at man skal bare ikke stå for usynlig jo. Such troll. Man kan se, hvor han landte. Such troll, though. Det er stadig sjovt at kigge på. Det kunne være sjovt, hvis man sådan set kunne høre de der lydeffekter, hvis man stod tæt nok på dem. Vi må ikke angribe Sergeant Hammer. Det lige kommer ud. Det er heller ikke hende, jeg leder efter. Det er ligeglad med Sergeant Hammer, hun døde. Hun dør easy peasy. Skal Benjamin have et ekstra liv for sådan... Han er jo ikke død, vi står ham ikke ihjel. Nå. Nej, men hvis jeg havde været død, så ville... Så havde du fået et ekstra liv, ja. Ja. Det er spændende det her. Det er spændende. Eller er det? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Fuck mig! Ja, nu er det spændende. Er det nede i minen igen? Det er nede i minen igen. Jeg har lige præcis, jeg har lidt over 20%. Nej! Så godt. Jeg havde næsten sat det på at dræbe dig. Jeg ved ikke helt, om man skal sige der, når man chaser, og man har så lavt HP, om man sådan... Jamen, jeg havde over 20%. Ja, men der, sådan lige til slutningen ting, om man så sådan... Er det så på en egen risk, eller... Jeg mener, det er på ens egen risk i hovedet. Ja, det Hvad for noget? nej. Ens egen risk. Det er... Skulle du ikke have været gået tilbage egentlig? Jeg var over 20%. Lige der... Jeg kan se tallene, det kan I nemlig ikke, det er det der er problemet. Jeg kan se Det bare... er mere... Ja, hvis barne, altså hvis du har 1/4 tilbage af din bar, så er det 20%. Cirka. Spørgsmålet er, hvor mange bar er det så lige med at holde øje med? Bare cirka talje. Får du ham, Mads? Får du ham? Nej, kom igen, Mads. Hvor er han henne? Hvor er han henne? Hvor er det godt, Mads? Mads han lægger mærke til det med det samme. Ja. Nej, jeg tænkte bare om. Okay, så er der en Så er der kun tilbage. en til C, og han har 2 minutter tilbage. To til. Odin! Altså, det er det, jeg siger. Odin er godt. Se, den anden er sjovere. Det er så Måske ikke lige sjovt. til hide and seek, men Croft. Det er sjovt at kigge på i hvert fald. Ja. nå, det er vi skal ikke. Jeg får i hvert fald noget. Men ja, min standpack. Nice. Jo. Det er det talent, jeg har ventet på. Nej, level 13. Der er movement speed dog. Han har også fået haste. Så ned i minen. Hey, er der nogen af jer, der kan komme ud af basen egentlig? Kom ud af basen. Nej, de er døde. Det var mere, fordi jeg kunne blokere dem. Jeg tænker lidt på, siden man ikke kan surrender eller noget, og så begynder at push eller noget. Nej, vi ved ikke hvor længe han overlever. Jamen, der vil jeg begynde at push. I skal bare ikke... Bare hop ned i minen, og så dræb så mange af de der skulls der, og så vent med at tage et skull. Ja. Indtil det er slut. Altså. Ja, det... Okay. Men I skal bare ikke stå i vejen for vores chase, når den foregår ned i minen. Low Whitener. Han er... Han er Kom god. tilbage! Kom tilbage! Han er rigtig god. Han er træls og klammer, ulækker og grim og bøsse. Bøsse? Hør igennem bøs. Ja. Jeg kunne ikke lige finde på noget hurtigere. Hvad er der galt med at være Benjamin? Nu må du altså lige. Ja? Egner?
Problemet er, at vi løber tør for mana. Det er han også. Ja, men hans spells, de er stadig billigere end vores. Du er billigere end mig. Vi venter bare med 1K. Pas på, pas på. Nej, der er stadig bossen, Jeg skulle lige til at shield ham, jeg ved ikke lige. 30 sekunder! Kan han gøre det? Hvornår er det ult? Nej! Jamen, han har vundet. Nej, det er 30 år. Vi startede jo først 30. Ja, mest Kom fordi... Vi har... Ej, han er ikke med til ult, Jamen har han ikke vundet? Er der ikke gået De første 10 sekunder vinder han. 10. Han vinder. Han er tanky, jeg ikke kan vinde. Så jeg kan bare stå stille nu. Ja. Kan jeg få noget hjælp med den her? Han vandt! Ja, jeg sad og ventede. Jeg vil stadig slå ham ihjel. Det er det lille, man har vundet. Jeg slår ham ihjel. Var det noget, Mads? Okay, til sag, han skal bandes for Chase. For Hiders næsten. Han er værre end de usynlige helte. Ej, det er kun hvis du Så kommer der. den hammer, så lad folk spille Nova, for Nova kan ikke flygte. Jo, hun kan. Det er bare fordi, man er dårlig med Nova, hvis man ikke kan. Hvis du har fanget hende, og hun er synlig, og du har 90% af alt helt, der er i spillet, så kan du godt fange hende. Ellers er det dig, der er dårligt, hvis ikke du fanger hende. Vi går ikke ned uden kamp. Så vi sagde... Så er det godt. Hjælp! Hjælp! Mads! Hvor er du heldig, du ikke? Your golem is complete. Suck on that, noob! Jeg vil sige, at havde det været nu, så tror jeg faktisk, at Tasser der ville være temmelig legit. Møder noobs. Nej, altså det er bare for 50% movement speed og HP og alt godt for havet. Det er en kæmpe væg. Jeg kan faktisk blokere min egen golem. Wow. Kan du ikke blive stående, Mads? Jeg kunne ikke være hjemme, jeg var brudet. Der kommer også den der raketbæst. Golem, han brudet mig. Jeg satte også min Cyanic Storm over der. Den skader 200. Altså, det er også svært at finde ud af, hvem er rigtig god til chase i det her game. Ja. Det Tigers er faktisk en af de bedre. Damn, it feels good to be a gangster. Der er ikke nogen, der ved, hvad der står der. Jeg kunne godt gætte mig til det. Det. Jeg er blokket ind i min egen base. Er du blokket ind i den egen Jeg er base? blokket ind i min egen base. Jeg stod til tower. Hvor er det der, Mads? Ej, hvordan der spillet, der har spillet Dota i lang tid, men fik lige sådan nogle B-keys sidste dag. Men jeg synes, spillet er godt. Det er super godt. Der stod love you. Ved du, hvad der står, hvor jeg skrev? Farvel, Der stod, YouTube.